Ved du, hvorfor jeg ikke kan huske det? Hvorfor? Fordi jeg var ikke udtaget. Nej. Og det er jo sådan en anden sjov historie. Det er jo mig, der siger, du ikke skal udtage. Min første kamp, officielle kamp for FC Nordsjælland, det var mod FCK. Er det rigtigt? Ja. Her på Farum Park. Og vi vinder 1-0. Det er rigtigt. Ved du, hvorfor jeg ikke kan huske det? Hvorfor? Fordi jeg var ikke udtaget. Nej. Og det er jo sådan en anden sjov historie. Det er jo mig, der siger, du ikke skal udtage. Tak for det. Jeg har lige hentet dig til klubben. Jeg er med til at sige til Viggo. Ja. Han er god. Henter ham ind. Klasse. Jeg kan huske, at vores første træningskamp var jeg bare ude fra bænken. Råber mig, godt kild. Godt kild. Sådan kild. Det kører. Jeg er ikke udtaget til første kamp. Kildensoft har ikke udtaget mig. Men vi vinder. Vi vinder 1-0. Ved hvem du, der scorer? Ja, Issei Nakajima Farah. Og hvem ligger op med en blød halvlæggende? Er det Don Kill? Nej. Det er TK. Det er TK, okay. Hold kæft. TK ligger op. Men ved du, den kamp? Og Dennis, er det Dennis, der laver en lang en til TK? Dennis Gagart. Ja, tror jeg. Men det første gang, vi slår FCK i FC Nordsjællands historie. Ja. Det er min første kamp. Det var Kildensoft-effekten. Jeg vil sige, at vi havde et par hårde første år. Så det tog lidt tid i hvert fald før Kildens, hvis ja, vi vil kalde den det. Men vi slog i hvert fald FCK. Det gjorde vi. Og det havde man ikke gjort før. På banen. Altså, det er skidt kamp, du lige hæver, der når jeg ikke er med. Ja, men det er sådan den første, ikke? Og det er mod FC, og som jo altid har været en speciel forhold til mig også. Men jeg kan huske det. Før du kom os, der havde vi det der med FCK, at det lå bare i baghovedet på os. At når vi mødte dem, det der, vi aldrig havde slået dem, ja. Det betød noget. De havde den der overhånd. Selvfølgelig var FCK også en stor klub og et stort hold, og de havde faktisk nogle gode spillere dengang. Grønkjær, Linderoth, Atiba Hutchinson, Hangeland, Niklas Jensen. Var det Vendt på venstre? Ja, han kom efter. Det var først Niklas Jensen der. Nå, var det og så var det Lars Jakobsen. Ja. Det var Gravgaard. Det var Jesper Christiansen på mål. Det var Mario Santos. Hvad hedder han? Brede Hangeland? Brede Hangeland, ja. Ja, det var sygt. Det var et stærkt hold. Ja. Hold kæft, det var et stærkt hold. Vi var ikke særlig gamle, mand. Nej, vi var nogle små unge drenge, mand. Allerede dengang var vi jo et meget ungt hold. Så var der lige en periode på et tidspunkt, hvor vi henter nogle ældre ind. Det ved ikke, om du kan huske. Det kan jeg godt huske. Hvor vi henter Banier og Kibebe. Og vi henter Nenad Novakovic. Så det var... Ja, der vil sige, der er nogen, der er på næste hylde også. Ikke? Der er Junior Stockholm. Og Sibu Sisu Zuma.